starte. Og så, det, jeg vil faktisk tro, at I også får en advarsel på jeres skærm om, at den bliver optaget. Og ellers så vil jeg give ordet til Rolf, og så han vil fortælle lidt om alle de mærkninger og regler, der er, som vi jo får rigtig mange spørgsmål om. Ja, værsgo Rolf. Ja, tak for det, og jeg vil da også ønske velkommen. Jeg skal lige have præsentationen frem. Så håber jeg, at I kan se. det handler jo om mærkning af honning, og der er jo mange forskellige muligheder, man kan bruge. Altså selvfølgelig kan man anvende Danmarks Biavlerforenings etiketter, men det bliver jo mere og mere udbredt, at man ønsker at bruge egne etiketter, hvor man kan sætte sit eget personlige præg på udformningen. Der er selvfølgelig nogle regler, som foreskriver, hvad man må og hvad man ikke må. Og det har alt sammen til formål at sikre et højt niveau af forbrugerbeskyttelse. Fælles, kan man sige, for reglerne, det er, at mærkningen den skal være klar og forståelig, og det skal være til at læse. Og det kommer jeg ind på her i løbet af præsentationen. Men det er så også vigtigt at sige, at som producent, der er man ansvarlig for, at mærkningen den overholder de regler, der nu er. formålet med at mærke, det er at netop, at forbrugerne får de nødvendige oplysninger om de enkelte fødevarer, men også at sikre forbrugeren mod vildledende mærkning og markedsføring. Og samtidig så skal mærkningen danne grundlag for en effektiv kontrol, og det er jo blandt andet sporbarhed, hvis man uheldigvis skulle få behov for at trække sit produkt tilbage. Reglerne omkring mærkning, de er i mærkningsforordningen og i mærkningsbekendtgørelsen. Og de udstikker ligesom, de regler, der nu er for mærkning og om krav om næringsdeklaration. Og som udgangspunkt, der skal alle fødevarer overholde de regler, der er. Derudover så er der det særlige ved honning, at den har sin egen varestandard, som definerer, hvad man må kalde for honning og hvad man ikke må, og hvad honningen skal leve op til. Og de krav, de er så at finde i honningbekendtgørelsen. Fødevareinformation, der gives på etiketter, den kan deles op i obligatoriske oplysninger og frivillige oplysninger. Og de obligatoriske, de skal være med til at sikre, at forbrugeren kan identificere en fødevare meget nemt. Altså honning, dansk honning, der skal stå dansk honning på. Igen, for frivillige oplysninger, der er det gældende, at de må ikke være vildledende, og de må ikke være uklar og forvirrende for forbrugeren. Hvis vi starter med at kigge på honningbekendtgørelsen, så er det helt klart defineret, hvad man må kalde for honning. Og det er her altså netop, honning er det naturlige sødestof, der frembringes af Apis mellifera bier på grundlag af plantenektar eller udsvedning fra planters levende dele, eller ekskrementer fra plantesugende insekter på planters levende dele, som bien opsuger og omdanner ved at blande dem med deres egne særlige stoffer, oplager, deponerer og lader modne i honningtavler. Så det vil altså sige, det man kan kalde for honning, det er det bierne samler i blomsterne, altså nektaren og honningduk. Der er så forskellige
Man kan sige, der er nogle produkter, der markedsføres som honning, men som egentlig er lavet baseret på en form for sirup, man har kogt på for eksempel mælkebøtter, og så sælger dem som en særlig form for honning. Og det er naturligvis ikke tilladt, fordi det ikke lever op til definitionen på honning. Der er forskellige betegnelser for honning, man kan gøre brug af. Og ifølge honningbekendtgørelsen, der kan det de vigtigste honningtyper inddeles efter oprindelse, altså netop om det er blomsterhonning, som bierne har samlet fra planternes eller blomsternes nektar, eller om det er honningdukhonning. Derudover så kan man også markedsføre honningen som tavlehonning, eller som honning med stykker af honningtavler i, afdrøbet honning, slynget honning, presset honning og filtreret honning. Og man kan sige, uanset hvilken type man har, så kræver det jo naturligvis, at de lever op til de betingelser, der er stillet i honningbekendtgørelsen omkring honningens sammensætning. Og der er jo blandt andet et krav om, at vandindholdet maks må være på 20%. Derudover så er det vigtigt at være opmærksom på, at i honningbekendtgørelsen, der står også, at man hverken må tilsætte eller fjerne ting eller ingredienser til honning, og så markedsføre det som honning. Det er ikke tilladt. Og jeg kommer ind på det lidt senere igen. Sidste år, der havde vi en sag omkring, det var mærkning af udenlandsk honning, men den foranledede ligesom, at vi havde kontakt med Fødevarestyrelsen. Og i den anledning, der blev så lavet den her best practice for hvordan man mærker både dansk honning, men også for udenlandsk honning. Det I ser her nu, og på den næste slide, det er fra Fødevarestyrelsens best practice omkring mærkning af honning. Som jeg nævnte tidligere, så kan honningen forsynes med obligatoriske, eller det skal den jo selvfølgelig, med obligatoriske oplysninger, men også med nogle frivillige oplysninger. Hvis vi bare starter med de obligatoriske oplysninger, så hvis I ser punkt 1, så skal der fremgå af mærkningen oprindelseslandet på honningen. Og det er et krav fra honningbekendtgørelsen, så derfor skal der altid stå på dansk honning, dansk honning. Hvis vi kigger på varebetegnelsen, det er netop betegnelsen honning. Nu her på den her, der står lynghonning, men det kommer jeg lige ind på den næste slide. Og når vi kigger på træernes holdbarhed, så skal honningen være mærket med bedst før. Og der er det vigtigt, at man bruger den her nye betegnelse er det jo ikke efterhånden, fordi der er der en 4-5 år siden den blev indført. Og der har så været en overgangsperiode. Men når man skal i gang med at lave egne etiketter, så skal man huske at skrive, at det er bedst før, og ikke noget med mindst holdbar til. Det findes ikke længere, det hedder bedst før. Og det angiver så den, skal man sige, den periode, hvor honningen den kvalitetsmæssigt er i fin stand, kan man sige. Holdbarheden, der er det op til producenten selv at fastsætte, hvor meget eller hvor lang tid man mener, honningen er holdbar. Og vores anbefaling herfra, det er, at man i hvert fald skriver 18 måneder fra tappedato. Man skal også være opmærksom på, at hvis man under bedst før skriver dato, måned og år, så behøver man ikke at lotmærke honningen. Så der er det tilstrækkeligt med en bedst før dato, der indeholder de tre. Så er det også obligatorisk at advarselsmærke honningen
Og før i tiden, der hed det Sundhedsstyrelsen fraråder at give børn under et år honning. Og den formulering, den er, hvad skal man sige, blevet erstattet af den, som I kan se her nu, som bare hedder, honning bør ikke gives til børn under et år. For punkt 5, der skal navn og firmaadresse, navn eller firmaadresse, samt adresse fremgå. Og det, altså det, hvad skal man sige, det er ufravigeligt krav, at man som forbruger altid kan finde frem til producenten og tage kontakt til vedkommende. Så ved at påføre navn og adresse, så opfylder man de krav til, til ja, en form for sporbarhed, er det jo. Der har været sådan i forbindelse med trykning af Danmarks Biavlerforenings etiketter, nogen, der måske har brugt sådan lidt andre, hvad skal man sige, ikke fuldstændige adresser, som Biavler Brum i det gule hus på Hovedgaden. Altså, den er ikke tilstrækkelig. Så der skal være navn og den fulde adresse. Adressen kan alternativt udskiftes, men det er sådan med en hjemmesideadresse eller en postbox. Men det kræver, at man er i stand til at komme i kontakt med jer. Meget nemt egentlig. Så er der punkt 6, krav om, at etiketten skal være forsynet med en nettomængde. Og når vi taler om nettomængde, så er der desuden det krav, at varebetegnelsen og nettomængde skal fremgå i samme synsfelt på etiketten. Så de er ligesom koblet til hinanden. Det er så tilladt, hvis man drejer et honningglas en lille bit smule, at man så kan se både varebetegnelsen og nettomængden. Så er der frivillige oplysninger, og det kan være, som I kan se i punkt 2a, nektarkilde, og der er det netop, lynghonning kunne være et eksempel på det. Der skal man så huske, at som der også er foreskrevet i honningbekendtgørelsen, at honningen den skal naturligvis være indsamlet fra lyng, men den skal også samtidig leve op til de, hvad skal vi sige, fysisk-kemiske karakteristika, der nu er for en lynghonning, ligesom den også skal smage og dufte som lynghonning. Så kan man også mærke med, hvor honningen kommer fra, altså en regional oprindelse. I det her tilfælde er der skrevet fra Vestjylland. Og det er klart, at så skal honningen vitterlig også være fra det område, man nu skriver på etiketten. Så kan der være særlige kvalitetsegenskaber, og her der er anvendt betegnelsen nyslynget. Men det er måske den mest heldige eksempel, der er brugt her, fordi hvor lang tid kan man sige, at honningen den er nyslynget? Så der skal jo selvfølgelig også være en rimelighed, at man ikke sælger honningen om et år stadigvæk betegnet som nyslynget. Derudover så er der opbevaringsforskrift, og det er, at honningen bør opbevares tørt og køligt, og ikke bør udsættes for direkte sollys. Og de her krav, opbevaringsforhold, de gør, at honningen bibeholder blandt andet enzymaktiviteten. Man kan også sige, at hvis de står varmt, og måske sådan, så solen bærer direkte på, det kan gå hen og blive problematisk, hvis honningen samtidig har sådan et højt vandindhold, altså inden for det tilladelige selvfølgelig, fordi det kan fremme en gæring. Derudover så er sollyset, den har den negative
effekt, at den hvad skal man sige, nedbryder glukoseoxidase-enzymet, som er med til at spalte glukose til glukonsyre og brintoilte. Så der kan også ske en kvalitetsforringelse på den måde. Som I kan se her, så kan det jo knive lidt med læseligheden af ting. Og derfor er det vigtigt, at oplysningerne de fremstår klart og tydeligt på etiketten. Og der er fastsat nogle krav til, hvor store bogstaverne skal være. Ligesom at man skal tænke over, at hvilken baggrund skriver man teksten. Så det skal fremstå meget klart og tydeligt, det man mærker teksten på. Og der skal man også være opmærksom på de her nye transparente etiketter, at der kan det godt give lidt udfordringer en gang imellem, hvis det er en mørk honning for eksempel, hvor man så stort set ikke kan læse, hvad der står på etiketten, fordi at der er den mørke baggrund. Samtidig så skal de her obligatoriske oplysninger, de skal være meget iøjnefaldende og meget klare at finde på mærkningen. Samtidig må de frivillige oplysninger, de må ikke have sådan et omfang, at de simpelthen dominerer og nærmest overskygger de obligatoriske oplysninger. Når man mærker honning, så er der også nogle sprogkrav, eller når man mærker fødevarer i det hele taget. Men de obligatoriske oplysninger, der skal være, de skal være på dansk eller på noget, som adskiller sig meget, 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 meget lidt fra dansk. Hvorimod frivillige oplysninger, dem må man gerne anføre på et andet sprog end dansk. Så er det vigtigt, at mærkningen af honningen, den ikke kan komme til at vildlede forbrugerne. Og det kan for eksempel være ved at tillægge fødevaren virkninger eller egenskaber, den ikke har. Og det må heller ikke give indtryk af, at fødevaren har særlige egenskaber, når lignende fødevarer har samme egenskaber. Så det vil sige, at man kan ikke skrive på sin etiket, at det her, det er Biavler Brums honning, og den er simpelthen fantastisk, og den har 0% fedt i indhold, når generelt honning ikke indeholder fedt. Så er det jo blevet meget populært at tilsætte forskellige ting til honning. Og det kalder vi sammensatte fødevarer. Og det er ikke længere primærproduktion som, hvad skal man sige, honningproduktion, det er. Men så bliver man regnet som en fødevarevirksomhed. Så kommer der krav omkring næringsdeklaration og ingrediensliste. Der er nogle undtagelser omkring, blandt andet sådan noget som almindelig honning, er ikke omfattet af kravet om en næringsdeklaration, fordi at der er en række undtagelser, og honning den er en uforarbejdet fødevare, som kun består af én ingrediens. Så derfor er honning fritaget. Hvis man skal... når man skal mærke ingredienserne, i den her sammensatte fødevare, så skal det være i faldende. Altså man angiver først den ingrediens, der er mest af, og det vil jo være honning, og så i aftagende mængder. Hvis man, hvad kalder man det, aromatiserer med for eksempel at komme kanel i, så længe den mængde, man bruger til at aromatisere, den
udgør maksimalt 2%, så er der ikke nogen krav om, at man skriver, hvad skal man sige, hvor meget der er i. Derudover skal man også være opmærksom på, at man skal i ingredienslisten mærke, hvis der er allergener i. Og de bliver som regel, eller de skal fremhæves med fed skrift. Der er så også en undtagelse derfra, hvis man siger, at der bliver tilsat nødder til honningen, og markedsfører den her sammensatte fødevare som honning med nødder, så fremgår det ligesom af produktnavnet, at der er nødder i, så derved så behøver man ikke at gøre yderligere omkring mærkning for allergener, hvis det kun er nødder. Det kan også være et problem med hensyn til at give produkterne navn. Her der er det så honning, der er tilsat lakrids, og det må man ikke kalde lakridshonning, fordi man har tilsat noget, og når man siger lakridshonning, så kunne man tro, at hvad skal man sige, det er en form for honning. Det er det ikke, men det er derimod honning tilsat lakrids. Så det var den, jeg nævnte før omkring honningbekendtgørelsen, at man ikke må tilsætte noget til honning, og så kalde det for honning. Omkring næringsdeklaration, så nævnte jeg, at honning er fritaget fra krav om næringsdeklaration. På Danmarks Bjergholderforenings etiketter, der har vi dog lavet en næringsdeklaration. Og det er simpelthen, fordi vi oplever, at der er en del biavler, som hvor kunderne de gerne vil have oplyst, hvad næringsindholdet er i honningen. Og derfor så har vi sat dem på honningetiketterne. Hvis man selv skal til at finde ud af en næringsdeklaration, så kan det anbefales at besøge DTU Fødevareinstituttets deklarationsberegner, og jeg skriver adressen her. Og der kan man, det er langt fra alle ingredienser, man kan bruge til at blande i honning, som findes her på, men de ingredienser, som nu er på den her deklarationsberegner, der vil man så kunne gå ind og ligesom sige, at jeg bruger 95 gram honning per 100, og så tilsætter jeg 5 gram bavier lakrids, og så vil den derud fra kunne ligesom beregne næringsindholdet i det her blandingsprodukt. Danmarks Bjergholderforening har lavet det her, den her guldetiket, som indeholder kontrolnummeret, og den kan anvendes på honning og blandingsprodukt med honning, sammen med egenproduceret etiket. Derudover kan den bruges til voks, pollen og propolis. Og når man anvender guldetiketten, så er man omfattet af den kollektive produktansvarsforsikring. Men det er selvfølgelig et krav, at den etiket, man så selv har lavet, og så bruger den her ved siden af, at den opfylder de mærkningskrav, der nu er. Netop brugen af logo og medlemskab af Danmarks Bjergholderforening er også noget, vi ser på hjemmelavede etiketter. Og det er som udgangspunkt ikke tilladt lave sin egen etiket og så skrive medlem af Danmarks Bjergholderforening og kontrolnummeret. Og det fremgår direkte af foreningens vedtægter. Netop når I ser punkt 3, retten til brug af logo, det kan kun opnås ved skriftlig tilladelse fra bestyrelsen. Og det samme gælder med netop at skrive, at man er medlem af Danmarks Bjergholderforening, og så påføre kontrolnummer.
Og det, altså, det kan lade sig gøre, men man skal så ansøge bestyrelsen om brugen af logo og medlemskab. Og det er simpelthen for, hvad skal man sige, kunne kontrollere, i hvilke sammenhænge af logo og medlems- eller kontrolnummeret bliver brugt. Altså ikke som en form for blåstempling af hvad som helst. Så har Danmarks Bjergholderforening også lavet en ny etiket, og her til morgen er der netop blevet udsendt en presmeddelelse omkring den nye etiket. Og den er så beregnet til, at fødevarevirksomheder, som anvender dansk honning i deres produktion af forskellige produkter, nu er der vist mjød, at de kan bruge den her etiket, som viser, at de bruger dansk honning til at fremstille mjøden. Og fødevarevirksomhederne, de skal så udfylde en deklaration hos Danmarks Bjergholderforening, og vil så blive registreret og få tildelt et kontrolnummer. Og når de køber den nye etiket, så skal der selvfølgelig også betales reklameafgift til Danmarks Bjergholderforenings reklamefond, ligesom alle andre etiketter fra foreningen. Der er i den her deklaration nogle betingelser, som fødevarevirksomheden skal overholde, og det er blandt andet, at dansk honning skal udgøre den primære sødekilde i produktet. Samtidig skal det fremgå af ingredienslisten, hvor stor en mængde dansk honning, der er brugt, og så skal virksomheden på forlangende kunne dokumentere mængden af indkøbt honning. Og det kan for eksempel være i form af fakturer for honningen. Det her produkt, nu mjøden, vil så ikke være opfattet af den generelle produktansvarsforsikring. Men det er en måde at synliggøre på, at man anvender dansk honning til at fremstille sine produkter. Som jeg nævnte tidligere, så er der jo nogle krav omkring, hvordan man angiver oprindelse. Og når det er dansk honning, så skal det fremgå, at det er dansk honning, og derudover så har man mulighed for at sætte Dannebrog på. Som I kan se til højre, så var der sidste år en fødevarekæde, der lancerede den her honning, som I kan se til højre, som er mærket med dansk produceret. Og det viser sig, at det er jo ikke en dansk honning, men en udenlandsk honning. I markedsføringen, der fremgår det sådan med Dannebrog blandt andet, og så teksten dansk produceret, at man egentlig, ja, det, man vildleder forbrugeren til at tro, at det er dansk honning, det her. I den forbindelse, der har vi haft kontakt med fødevareministeren og fødevarestyrelsen. Og det er så blevet lavet om, sådan så netop den her form dansk produceret ikke længere kan anvendes. Og det svarer lidt til, at man importerer appelsiner, så kommer man på net i Danmark, og så siger, det er dansk produceret. Og i øjeblikket, der arbejder vi med at få lavet om på hvad skal man sige, tolkningen af de her regler, der er i honningbekendtgørelsen omkring oprindelsesmærkning. Det er jo muligt på importeret honning at skrive, at det kan være en blanding af honning fra lande i og uden for EU. Og der arbejder vi for, at det fremover bliver sådan, at der skal angives i faldende mængde, hvor honningen har sin oprindelse fra. Som alternativ til hvad skal vi sige, til hjemmegjorte etiketter, så har vi jo et meget stort udvalg efterhånden af etiketter i Danmarks Bjergholderforening.
Og der er også netop i sortimentet mulighed for at kunne lave sin egen, sætte sit eget sådan personlige præg på etiketten. Ligesom et af de nye skud på stammen ser I op til højre. Små markader til 30 grams glas. Og derudover så har vi lavet etiketten til dansk bipollen. Når man siger, ved at bruge Danmarks Bjergavlerforeningens etiketter, der har man, altså, gør man, altså, det, der taler om et velkendt logo og en velkendt etiket. Og etiketterne, de er godkendte, fordi vi er i løbende dialog med Fødevarestyrelsen. Man er også omfattet af den kollektive produktansvarsforsikring, og støtter også markedsføring af dansk honning. Og ja, på Bishoppen kan man se det efterhånden ret omfattende sortiment, der er i etiketter. Hvis vi sådan afslutningsvis lige kigger på nogle af de hyppigste fejl i forbindelse med produktion af egne etiketter, så er det primært holdbarhedsangivelsen, hvor man anvender den gamle betegnelse mindst holdbar til, hvor det i dag hedder bedst før. Så ser vi også af og til problemer med, at etiketterne er læselige, og man ikke får den nødvendige information sådan meget nemt og tilgængeligt. Og så advarselsmærkningen, der anvendes også den gamle formulering omkring Sundhedsstyrelsen, der fraråder. Og endelig, det er så ikke i forbindelse med, hvad skal man sige, mærkningsreglerne som sådan, men i forbindelse med brug af Danmarks Biavlerforeningens kontrolnummer, eller at man bruger Danmarks Biavlerforeningens etiketter og tillægsetiketter forkert. Blandt andet den her direkte fra biavleren, som man så kommer sammen med en hjemmelavet etiket. Det er ikke tilladt, fordi direkte fra biavleren skal være koblet på en Danmarks Biavlerforeningens etiket. Så det var ordene herfra, og så hører om der er nogle spørgsmål. Ja, tak Rolf. Et spørgsmål er om spørgsmålet om vi skulle fjerne, skal vi prøve at tage. Vi kan selvfølgelig også bare tage spørgsmålene. Der var, går jeg lige tilbage. Jo, det er lidt tilbage til det her med definitionen på honning, at der Peter Søgren han spørger så, at det her med, at der er jo grænse til, hvor du snakkede om, at honning, det skal jo være fra blomsterne, eller fra, Ja, ja, ikke? Og han siger så, at grænsetilfælde, hvad nu, hvis bierne for eksempel punkterer hindbær og sur saft ud og inddamper den som en nektar, er det så honning? Umiddelbart, så vil jeg nok ikke mene det, nej. Fordi der kan også være, hvad skal man sige, vi har jo set nogle tilfælde, men som regel er der også et ret højt vandindhold i, som gør, at den, hvad skal man sige, overstiger de grænseværdier, der er fastsat for vandindhold i honningbekendtgørelsen. Jeg tror faktisk, jeg kan tilføje det her, fordi at nogle gange, når vi har sendt honninger til analyse, du kan se, Peter skriver også, at hvis det kommer under 18%, altså, men der er nogle gange, når vi har sendt honninger til analyse på nogle af de akkrediterede laboratorier i Tyskland, hvor vi netop har tænkt, okay, den her, den er lidt mærkelig, den honning her. Og fordi at det netop er det af frugtsaft, der er i, og så siger de altså, at den overholder ikke EU's regler til honning. Altså, så hvis man spørger, er det ikke honning? Er det ikke det, vi kan konkludere? Jo. Så er der et spørgsmål fra Valerie, der også på det tidspunkt her, hvad er filtreret honning? Ja, altså man kan sige,
biavler, de plejer jo at sige honningen efter slyngning. Men der er også andre metoder, som altså netop involverer filtre, som fjerner mindre bestanddel end dem, man fjerner ved en almindelig signing. Og det er blandt andet også det, man har set eksempler på fra udlandet, hvor man har filtreret eller ultrafiltreret honningen, og simpelthen kunne fjerne pollen fra honningen, og så derved skjule honningens oprindelse, og så har man så kunne tilføje pollen fra det land, man nu, hvad skal man sige, vil markedsføre det i. Så der er altså en filtrering med meget fint maskede filtre, som kan fjerne mindre bestanddele fra honningen end en almindelig sig gør. Og det i princippet kunne det være, at du skulle fjerne præsentationen, så kunne man det mere, ja. Bare sådan. Jeg ved faktisk ikke engang, om I kan se os, når vi er på her, fordi det var noget, vi bøvlede med i starten. Og imens så kan jeg sige, William Dalby Brown skrev noget med, at der manglede batch-information for denne honning, hvis den tappes fra flere batches. Jeg ved ikke, om det måske var en af dem, du havde. Det var nok billedet af, hvor du havde billedet af, af honning. Jeg ved ikke, om hvad det har været for en, om det har været den fra Fødevarestyrelsen, den oversigt omkring de... Jamen, de ting, der var på... Ja. Nå, men ellers kan det være, at William han kan opskrive lidt mere i det, så kan vi tage den senere her. Så, men så scroller jeg lige ned igennem og ser her. Ja, vi havde det svært problem med, at der var mange, hvor de havde den her kontrolbjælke hængende foran billedet. William han sagde også, skal der være en næringsfortegnelse på sammensatte produkter, men det er du vist kommet ind på. Ja, ikke? Altså som udgangspunkt, ja. Der kan være nogle, hvad skal man sige, nogle tilfælde, hvor det ikke nødvendigvis er, hvad skal man sige, er nødvendigt. Men det altså der er ikke rigtig nogen. Altså, vi kan sige, der er også noget omkring bagatelgrænse, netop hvor hyppigt man laver det her produkter i hvor store mængder. Og det er det, de i Fødevarestyrelsen kalder for kontinuitet og organisation. Og det er der ikke noget, der... Altså, der er ikke fastsat nogen, hvad skal man sige, antal gange, man laver det i løbet af et år, eller så mange kilo i løbet af et år. Det er simpelthen en konkret vurdering fra Fødevarestyrelsen i hver enkelt tilfælde. Men som udgangspunkt, der skal... Så Lars Bo, han, hvor du snakkede om opbevaring, så tror jeg, du sagde, at det skulle opbevares køligt. Mm. Og han siger så, køligt er et forkert ord at benytte i denne sammenhæng. Ja. Altså, ja. Altså man kan jo sige, nu nævnte jeg omkring, hvis der er et i den høje ende med hensyn til vandindhold, og hvis der er en del gærceller i, så kan der være en risiko for, at netop at honningen vil gå hen og gære på et tidspunkt. Hvis man opbevarer det køligt, og hvad er det så? Altså, hvis man opbevarer det ved under 11 grader, 11 grader, det er sådan cirka grænsen for, hvor gærceller kan formere sig. Ja, det kan være, det er det, som at Lars Bo tænkte på. Det var måske, at køligt er et lidt diffus begreb, måske, ikke? Mm. Christen siger, hvis man laver en honningsirup, er den omfattet af undtagelsen for næringsdeklaration? Nå. Godt spørgsmål. Nej, ja. Altså man kan jo sige, det er jo sandsynligvis bare en enkelt ingrediens, ikke? Men man kan jo ikke sige, at den er uforarbejdet.
Så mit umiddelbart bud ville være nej. Den er ikke den er ikke undtaget for næringsdeklarationen. Fordi man kan sige, den måde honning er fritaget fra, det er netop ved, at det er et uforarbejdet produkt, der består af én ingrediens. Ja. Nu er der en her, der skriver, fordi jeg kommer lige nogle nye her. Man har kun fjernet vand i en sirup. Ja. Men det er jo... Ja. Det er efter, hvordan man har gjort det, går ud fra, at det bliver ved opvarmning, ikke? Ja. Så det bedste bud er, at det ikke er undtaget. Umiddelbart ville mit bud være, at det ikke er omfattet. Hvad skal man sige? At det ikke er fritaget. Ja. Og selvom at det her med, at man ændrer egentlig ikke på næringsindholdet, men det er, fordi man forarbejder det. Forarbejder, altså, ja. Kær Lundø spørger, må man bruge DBF's almindelige logo på sammensatte produkter, eller er det kun guldetiketten, der må anvendes på sammensatte produkter? Der er det guldetiketten, og ellers så skal man ansøge om at få lov til at bruge den. Ja, fordi at DBF's almindelige logo har man jo ikke sådan alene. Nej. Og nu kan jeg se, der er også lige en her, der har skrevet, at sirup er forarbejdet og kræver fødevaregodkendt lokaler. Ja, men det passer også med, altså netop, at man ikke kan sige, at det er et uforarbejdet produkt. Ja. Svend Hjort spørger, kan guldetiketten fås uden stregkode? Som jeg husker det, ja. Men det må vi lige prøve at tjekke på bishoppen. Men som udgangspunkt mener jeg, at den også fås uden. Ja. Lars Bo har markeret. Men Lars Bo, kan du ikke skrive, hvad det er, du vil spørge om? Bare han har markeret med sin hånd. Nå. Bum, bum. Nu skal de se, kan jeg kigge ned igennem. Susanne spørger, hvilken mærkningslov skal man bruge, når honning indgår i hudprodukter? Cremer? Ja. Så har vi jo nok noget... Det er i hvert fald ikke, ja. Ikke de her mærkningsforordninger, som vedrører fødevarer. Fordi der bruger du det til at fremstille nu kosmetik, og der er garanteret nogle andre regler omkring det. Ja, det kan jeg se. Charlotte havde så også svaret her faktisk i chatten her. Hudprodukter hører under kosmetiklovgivning, så der kommer man over noget helt andet end fødevarelovgivning. Ja. Så, og det er vitterligt noget helt andet, kan man sige. Ja. Så hvis man vil til at sælge hudprodukter, hvor honning indgår, så skal man altså til at, så skal man, og det kan vi selvfølgelig godt, men det kan vi ikke lige sådan på stående fod sige. Men der skal man i hvert fald ind og grave mere i, hvad man må, og hvad man ikke må, og hvad man skal. Ja. Peter Sjøgren spørger, hvad med pollen og næringsdeklaration? Ja, der er vi igen, hvad skal man sige, et forholdsvis uforarbejdet produkt, som kun består af den ene ingrediens. Så dermed vil jeg mene, at man kunne tage den under den samme, ligesom honning gør, altså at fritage. Man kan sige, ja. Jamen det tror jeg faktisk at det jeg har på. Altså jeg kunne godt se det der med at det med sirup der. Altså spørgsmålet er om vi skal have undersøgt det. Og
Ja. Men budet er, at det ikke er undtaget, og med mindre det, så vi kan se, at vi optager det her. Jeg skal nok sende et link rundt med det, og der kan vi så lige opdatere, hvis der er noget anderledes end det. Kære Lunde siger, at pollen er et primærprodukt uden forarbejdning, ja. Når det er Lars Bo, fordi han sidder med en iPad, så er det bøvlet at skrive på chat. Men det han mente med opbevaring køligt, at vi mener han, at vi snyder kunderne til en dårligere oplevelse. Tænk, hvis det blev anbefalet at drikke alles som varme. Igennem to generationer har vi næsten aldrig haft problemer med opbevaring ved stuetemperatur. Okay, så mener det, at det bliver dårligere, når det opbevares køligt, og at det bør opbevares ved stuetemperatur, fordi det er det her produkt, der er bedst. Ja, så, men kan man sige, at det med, at når der står køligt, så skal man læse sig ikke for varmt? Ja, altså, ja. Yeah. Måske i virkeligheden. Ja. Yeah. Ja, men det med, at det skal opbevares køligt, er det egentlig en lov? Ja, altså, hvad skal man sige, det er jo en op, den hører under frivillige oplysninger. Og hvad skal man sige? Undskyld. Nej, det der med, at det med, at der skal stå, at det skal opbevares køligt, ja. Det er altså der skal stå, hvordan det skal opbevares, men ja. Skrivelsen køligt, det er bare noget. Ja, det kan man sige. Ja, det er et tolkningsspørgsmål, ikke? Ja, ja. Nå, det er Svend Hjort, der skriver, en honning, der er opvarmet til 45 grader, vel stadig en uforarbejdet honning. Jeg ved ikke, om det er i forbindelse med det her diskussion af sirup, altså. Men en honning, der er opvarmet til 45 grader. Ja, altså, man kan sige, betegnelsen presset honning, der står direkte i honningbekendtgørelsen, at presningen skal foregå uden brug af varme eller op til 45 grader. Så man siger, i honningbekendtgørelsen, der anvender man selv 45 grader som et max. Ja. Kaja spørger, hvis man laver sin egen etikette, er der så anbefalinger om, hvor på glasset man placerer guldetiketten fra DVF? Nej, det er der ikke. Det står fint altså, for. Et synligt sted, ikke? Men der er ikke decideret nogen krav om, at den skal være en centimeter fra hovedetiketten, for eksempel. Det er der ikke. Ja. Den må vel ikke sidde i bunden, spørger Peter. Altså, man kan jo sige, i forhold til mærkningsreglerne, der kan den egentlig være hvor som helst. Fordi det jo ikke er, hvad skal man sige, de oplysninger med medlemsnummer og logo, det er jo ikke nogen, der fremgår af mærkningsreglerne. Så det er rent DBF-spørgsmål. Ikke? Og DBF har ikke nogen krav til, hvor den skal sidde? Nej. Nej. Ja. Ellers nogle spørgsmål? Jamen, det er jo en fornøjelse, at vi så fremover ikke får etiketter at se, som ikke opfylder kravene. Når Ejner han skriver her, han plejer at have bedst før under bunden. Det er også ganske fint. Det er okay. Altså, fordi der skal bare være en henvisning på hovedetiketten til se datostempel eller se andet sted på emballagen. Og det kender vi også fra andre ting, hvor man står og leder efter, hvor pågår den dato, den er henne, trykt et eller andet sted ned på siden. Eller, ja. Ja. Ellers noget? Så, jamen så er det da, jeg tror da bare, at vi vil
Oh, her er hvad vi ser. Nå, okay. Henrik. Ja, men ved du, det ser da egentlig ikke så dumt ud, altså. Det kunne være værre og kunne være bedre, måske. Vi prøver simpelthen at få den. Jeg skal lige prøve at se, hvordan altså optagelsen her bliver, og så smider den på YouTube. Og ellers så vil jeg da lige slutte af med at så sige, at der kommer snart et nyhedsbrev ud med, at næste webinar, som er om 14 dage, og det er, fordi det jo netop er lige før jul, så har vi fået Claus Hvid til at komme og fortælle lidt om, hvordan han laver juleprodukter med honning. Så det skal nok blive rigtig sjovt. Ja. Så det kommer der mere ud om lidt om ikke så lang tid. Så håber der at se en hel masse der. Ikke? Så ellers så, ja. Men tak til Rolf, og tak til jer. Det er rigtig hyggeligt. Ja, vi glæder os, og håber, at vi ses igen til noget af det andet. Jeg kan se. Nå, Peter Søgren når lige at skrive, hvordan er det med overgangshånding og regler? Mm-hmm. Der er vist ikke nogen regler. Nej. Det skal bare overholde. Det skal stadig opretholde, ja. Overholde kravene til diastase og HMF. Mm. Ja. Så. Tak for den her gang. Og vi håber da, at vi ses til et andet webinar. Tak for i dag. Ha' det godt. Hej.